Hej. Så skal vi have sat endnu en konkurrence i gang, og den her gang så handler det om makeup. Og lige præcis så handler det om de her 2 øjenskygger fra Nilens Jord. Der er den mørkegrønne, sådan lidt armigrøn i det, eller hvad man nu kan sige det, mosgrønne. Og så er der den lyse, som er sådan lidt gylden lysegrøn, og kan bruges lidt som highlighter. Til det sæt, så hører der det her rigtig fine penselsæt, hvor der er den brede vinkel her, som er rigtig god både til at lægge sådan brede linjer på øjet, men den er også rigtig, rigtig god til at blende med. Så er der den tynde, flade, lidt mere spidse, som er rigtig god til at lave sådan mere præcisionsstreger. Den er rigtig god til at lave mere præcise ting til at lægge under øjet osv. Så de er et rigtig godt match. Jeg tænkte, at jeg lige ville vise jer, hvordan jeg vil bruge det her sæt, og så introducere jer til konkurrencen bagefter. Og jeg vil starte med at tage den mørke. Det som jeg vil lave, det er sådan lidt smoky eye-agtigt, bare i de grønlige farver, så man både så kunne peppe lidt mere op til hverdag, hvor den lige bliver ikke så mørk, men den kunne også bruges til fest, hvor man lavede den virkelig intens mørk. Og jeg starter med den mørke og med den brede, store pensel. Og tager noget af det og lægger over hele øjet. Hele vejen ind. Hele vejen ud og helt op til globelinjen. Og så lige fordelt, som det nu kan lade sig gøre. Og så lige det andet øje. Og igen hele vejen ind. Øjenkrogen og hele vejen ud. Sådan der. Så tager jeg den mindre pensel. Og igen den mørkegrønne. Og så bruger jeg den mindre pensel til at lægge under øjet. Og jeg går cirka 2/3 ind fra yderpunktet af øjet. Skaber det en god runding og effekt. Sådan der. Og det andet. Og igen 2/3 ind. Sådan. Så har jeg simpelthen mørkegrøn på hele øjet, sådan rimelig ligeligt fordelt. Så er det så nu, at jeg gerne vil skabe lidt mere dybde, lidt mere højdeforskel. Og det bliver mere sådan dramatisk. Og derfor bruger jeg stadigvæk den mørkegrønne, men bruger den lille pensel til at intensivere det sådan på nogle punkter. Og det er rigtig godt at skabe det mørkeste herude, for at øjet får en naturlig runding opad. Det giver mere mening. Og så det går lysere og lysere, helt lyst op på toppen, og så et lyst herinde i øjenkrogen. Så det er det, jeg vil lave med de 2 farver. Så jeg lægger den herude, hvor jeg lægger den op, og inde ved globelinjen, for at skabe dybde, og prøve at lave den så mørk som muligt derinde, stadig med den mørkegrønne farve. Så simpelthen bare, at den bliver mere intensiv. Sådan. Og det andet øje gør jeg præcis det samme. Kører det her op på globelinjen, for at skabe dybde derinde, og herude, for at virkelig understrege højden på øjet. Sådan her. Så vil jeg bruge den lyse farve som highlighter. Jeg vil bruge den til at lægge den op på toppen af øjet og inde i øjenkrogen. Og simpelthen bruge den til at lave højdeforskel i øjet. Så jeg lægger den lige her på midten, op i toppen. Sådan der. Lige sådan måske en ½ centimeter bredt.
Og det samme gør jeg på det andet øje. Lige op på toppen. Sådan der. Så rører jeg den også herinde, for lige at åbne øjet lidt op og bruge den både som en slags highlighter, men også igen for at skabe konturer i øjet. Så jeg lægger den bare lige hernede. Sådan. Og også på det andet øje. Sådan der. Til sidst, så kan man jo lige bruge den brede pensel igen. Og så bare lige udblende overgangene, så det bliver helt sådan flydende. Så den bruger jeg bare lige her på den ene side. Og på den anden side af den lyse streg. Sådan der. Og så er det rigtig godt lige at være opmærksom på, at man ikke har en skygge under hele øjet, når man nu leger med så meget af det. Til allersidst, så vil jeg lige bruge min highlighter fra NARS. Det er stadig Copacabana Stick. Og lige at lægge oppe heroppe under øjenbrynet, for lige at åbne op. Og eventuelt lige som en ekstra effekt herinde i øjenkrogen. Sådan der. Skulle jeg nu bruge den her makeup til hverdag, så tror jeg egentlig bare, at jeg vil lade den være, som den var. Og så bare bruge den måske til lidt mørkt tøj og lidt hyggeligt. Og måske til fest, så vil jeg også lægge en flydende eyeliner oven på det her, jeg allerede har lavet. For eksempel at gøre det ekstra mørkt. Eventuelt også bruge noget mørkt inde ved selve øjet. For at lave det der sådan lidt smoky eye mørke look, som er rigtig, rigtig godt til fest. Som jeg i hvert fald rigtig godt kan lide at bruge om aftenen. Men det var så mit bud på, hvordan at I kan bruge det her sæt, som I kan vinde i den næste konkurrence. Og jeg kan lige vise det en ekstra gang. Det er de 2 øjenskygger fra Nina Shore og de 2 tilhørende pensler fra Nina Shore. Og alt I skal gøre, det er som sædvanligt at lave en anmeldelse. Gerne flere. Det er jo et lille lod i konkurrencen for hver anmeldelse I laver, så jo flere I laver, desto bedre chance for at vinde det. Og den her gang, så skal I lave anmeldelsen ind under kategorien makeup, fordi så passer det hele sammen. Og jeg håber selvfølgelig rigtig meget, at I har lyst til at deltage, og jeg glæder mig til at høre om alle jeres yndlingsprodukter. Og konkurrencen starter i dag, og så fortsætter den de næste 2 uger.